gerne vil prøve at finde jer ganske kort, kan blive hyggelig at lære, hvis jeg synes. Og nu mere hyggelig sad jeg og funderede over dem, og jeg synes, at jeg måtte tage godt på plads. Og det er ikke ret optaget til, men det ser jo rigtig, rigtig hyggeligt ud i hvert fald på en eller anden måde. Meget af det, som jeg tror, jeg vil komme frem med, det tror jeg ikke, der er nogen af jer, der vil finde specielt verden, der er optimerende eller exceptionelt på nogen måde, fordi at vi hver især faktisk arbejder rigtig, rigtig meget med den hverdag, det er noget, det er noget af det, vi tror på, det er noget, det vi gør. Så jeg tror ikke, jeg kommer med de store, vise, nye ting, men jeg tror, det er rigtig, rigtig vigtigt, at for mig er en af de vigtigste regler, det er det her med at skabe relationer. Og der kan kultur bare noget, når man skal skabe relationer. Og det kan vi jo så dels til, når vi snakker om at skabe relationer i en situationsmæssig sammenhæng. I Vejle er det jo en kæmpe stor kommune. Jeg kan ikke være med at tænke, at vi politikere er de 5 kommuner, der bliver lagt sammen i ganske kort tid. Siden vi kender alle sammen på baggrunden med reformen. Og bare det at få børn og hvor jeg kommer fra, og få dyrkøs med det samme, det kræver faktisk en stor interaktionsindsats. Der er enormt stor forskel på forståelsen af, hvad man siger og man gør, om man kommer fra den ene ende og den anden ende af en kommune af Vejle kommunes størrelse. Så allerede der, der synes jeg faktisk, der er rigtig meget, der har gjort noget. I Vejle er vi også i den situation, at vi havde en kæmpe gruppe for valgmanden på den kommune, som gik bare der. Den gav os også en masse gode erfaringer, som jeg tror, vi er samlet på, og som vi har brugt af og levet af i siden. Det er faktisk lige haft et lærer på valgkampen, der blev lige en bog, som jeg gerne vil gå og læse om hele det her med den her institutionsprojektolog, så det folk kan komme der, som gør det. Så har vi også Det er faktisk også integration i forhold til vores sektorer. Det er, at vi har medarbejdere, der arbejder sammen på tværs. Og når jeg hører deres begejstring for det, de har oplevet eller det, de ser, så foregår der faktisk noget integrationsarbejde, noget kulturarbejde, som er helt uvurderligt. En værdi, som jeg tror ikke, det vil kunne gøre op i kost, eller det er i benefit eller noget som helst. Men det betyder, at vi løfter nye projekter og andre ting på en måde, som vi overhovedet ikke ville have gjort, hvis ikke de medarbejdere havde kendt hinanden, mødt hinanden og været med. Det tror jeg faktisk er en rigtig væsentlig ting. Og så selvfølgelig, når vi er i den her flok, og selvfølgelig fordi, at jeg synes, det betyder rigtig meget, at vi skal kunne se en ting. Og det giver bare så meget mening, og det gør det jo, at det er en flok, der er der, så der er blevet en mening, men det er skævt for til det. Vi er ikke mødt her i dag, hvis vi skal se en ting. Så er jeg ikke sikker på, at vi tager det ret, hvis vi er blevet færdig med det. Det er ikke sådan noget, vi skal lave, hvis vi skal have det. Jeg vil springe lige hurtigt videre, fordi vi er her kort for tid. Indsatser og tiltag, jeg har kun sat dem op i overskrifter her, og jeg kan ikke andet anbefale, at man ikke kan begynde at kigge på noget af det. Noget af det, når man går ind og finder på sin indsigt. Vi sporter idræt, og det at få vores foreningsliv til spil, det er i hvert fald en af de steder, hvor vi oplever, at der sker rigtig meget. Fællesskaberne, de skabes, de giver mening. Bold, det kan de gøre noget med det samme sprog, betyder ingenting, når man spiller bold. Der er reglerne, de er på forhånd, det siger sig selv. Der er også, vi har også det, der hedder aktiv fritid, som egentlig blev igangsat som en form for socialt projekt, hvor vi gerne vil arbejde med nogle socialisering, og de børn, der ikke kunne komme afsted og ikke havde råd, der opdagede lige hurtigt, at en rigtig, rigtig god sygdomstil og integration. De medarbejdere, der er ude og arbejde i marken der, de arbejder meget intens med integrationsdelen af det. Kampsport er vokset afsindigt flot og lækkert. Og det er simpelthen fordi, det er blevet en integrationsindsats. Det er simpelthen et sted, hvor de borgere, der kommer til, de kan se sig selv, de kan genkende det til noget, de kender bedre end det, de kender af vores spilleregler, vores leje, og dermed så flytter det noget. Og så har jeg skrevet en demokratisk stand, så det har jeg selvfølgelig fordi, at det gælder jo netop politisk, når man kommer ind i foreningen. Det er jo en stor del af vores identitet i Danmark. Vi har foreningen, der har blivet skabt af hele den kulturelle foreningskultur, og når så borgere, de nye borgere, kommer ind og oplever det, så er der jo en demokratisk dannelse for os til samfundet, som vi vil give af. Det tror jeg er rigtig vigtigt. Det er sikkert, at jeg lige godt gør, når jeg lige sådan går ned til det, så vil jeg samle det, der hedder kunst og teater, og så sige, at
det er jo et naturkirkeligt kunst. Det er også kultur og musik i det hele taget. Det kan jo også, fordi det kan skabe sprog, som skaber forståelse og som er universelt. Det betyder ikke noget. Men der hvor vi især har opdaget, at det noget som inspiration, det har været, når vi har kunstprojekt, fordi de, der har nogle farve, som sidder og oplevelser, de kan få et udtryk, og de kan smide noget, som de kan for. Der er et projekt, der hedder Make-A-Børn, som blandt andet har været med til at løfte noget af det. Vi har, jeg kan nævne et konkret eksempel på, det går om studerende, som sådan, der var ikke så meget formaliseret over det, men som kommer til Vejle, så laver de en fotoudstilling, hvor de nye danske hjem og tager billeder af det, de synes, der var væsentligt, når de så et dansk hjem og en dansk familie, og så lavede de en udstilling på det. Den forståelse, der var der helt uden at bruge sprog og gøre noget, den var fantastisk. Det skabte en masse interaktion, noget som jeg tror, at man kan bruge rigtig mange situationer. Vi bruger et teater som opgang 2, som et godt eksempel, til både at lave nogle større opsætninger, men også at komme ud på vores skoler og vores institutioner og være med til at sætte i gang i debatten med teater, med kroppen, med sprog. Jeg tror, der er rigtig meget at hente der. Jeg ved, der er rigtig meget at hente der. Og så er vi nødt til at snakke flerfaglig indsats, så har det også været utroligt vigtigt, at vi har stillet vores jobinspektion. Og da vi selv lige de her tider, hvor vi har mængder af flygtninge, der kommer til, der har vi valgt at sige, at projektet som Tanske Vision, som er et integrationsvidenscenter, som udvikler på digitale værktøjer til sprogforståelse. Så østeuropæere, de lige hurtigt kan få et sprog, som er arbejdsrelateret, komme i gang på arbejdsmarkedet, og dermed blive inspireret i hele den måde at tænke på, det ved vi, det virker, og det er simpelthen konkret bevis for, at det gør en kæmpe forskel for det meste. Så der er noget, der er en lang og spændende, det er noget, der kigger ofte på de her digitale platforme, og så er det igen også en hyggelig spændende, det er sjovt, hvor der sker med lærerne og arbejdet. Sidst, når det er den boks, så er det en rigtig bibliotekerne. Vi har også, som vi hørte fra Kristensen og Årstad Bibliotekskolen, så bruger den aktive på vores integrationsindsats. Udover at vi skal ud i en geografisk stor kommune, så kører den også til stedet til boligområder, hvor vi har nogle integrationsindsatser at gøre med og lave noget. Vi har i sprogets tjeneste, mange kender det ikke selv, der er i vejen, men vi brugte det faktisk rigtigt. Aktivt og proaktivt blev en tydelig leg for 2012, og det gav faktisk institutionsprisen. Man kan jo grine meget af, om de her priser, de betyder noget, når man får dem. Men det gør i hvert fald, at der bliver en selvforståelse til de mennesker, der har arbejdet med det. De borgere, som har oplevet det, de får en stolthed og en glæde ved det. Og jeg havde det i hvert fald sådan til politikere, at de pludselig havde et dybt ejerskab og noget, som jeg godt ved, at der er nogle andre, der arbejder og gør. Men jeg har også en del af det, og det viste, at der var noget fællesskab i det. Det var et enormt fine ekspertbindere. Vi bruger ikke alene ekspertbindere til de her borgere, som vi kommer og vi skal arbejde i vores område, men vi faktisk også flygtningstempel i Jelling, der har været en lang tradition for, at man har spildtid med familier fra flygtningstempel hele tiden af, og ude i det danske hjem, det der med at sætte og nyde godt, hvad folk kræver, hvad man nu nyder. Det skaber en løs stemning, en god stemning, og så er maden med til at vise op for integrationsindsatsen og evnen til at forstå hinandens skabemåde og fællesskab. Og der er jo igen, der bliver stillet op i politikken, som har været med til at koordinere. Vi er i øvrigt gældende i vores kommune, i stort set alt, hvad vi laver, så er politikken altid med til at koordinere en rolle, og altid til at få de to medarbejdere, som har som har lydet eller gjort noget, der gør, at tingene kan stille. Men så behøver du øjne på, hvis det er en tid, hvor du har et brug til at stille. Så vil jeg bare sige, at forstart og William, hun er med i dag, meget bedre få en oplevelse med fra alle det ene, men det der med, at man bruger et sprogkurs og kommer ud i hjemmene og kommer ind og træder ind i andre eller mennesker, der er flyttet til deres hjem og overskriver præcis. Det kan få medarbejderne, men vi beskriver det her så flot, som jeg ikke må gøre det overhovedet. Men det der med at træde ind, at det er enormt grænseoverskridende, som biblioteksmedarbejder, som kulturmedarbejder, eller hvad det end måtte være. Og nogle steder er det heller ikke sikkert, at man får lov at komme ind. Men alene det, at man, når man så bliver ind, får en oplevelse af, at noget flytter sig, og at folk de får nogle fælles oplevelser, man kan studere sprog, man spiser bøgerne. Det skaber nogle relationer, og det skaber nogle flytninger, som betyder, at vi faktisk som medarbejdere i dag fra de flytninger, der er kommet til, fra Balkan-delen af det,
som er med til at lave nye inspirationsindsatser, som er med til at bringe den der sprogforskning ind igennem, så vi kan se en udvikling. Og det er meget bedre på deres side, men jeg tror simpelthen, at de veje har oplevet, at at med at vide at holde fast i den erfaring, vi havde, holde fast i alle de små buketter af gode tiltag, så tror jeg på, at kulturen skal se en form af tid til en væsen, hvis det er noget, som kommer til at gøre en forskel. Og det er en skridt, at der er skridt til at stående for det, for at gøre en Og så bevæger sig helt ud og ind over dørkasten til hjemme med vores sprogning, med vores demokratiske system, med vores danske